Her på Esbjerg Svifood, der har det været vigtigt, at vi har haft et stort og bredt sortiment af forskellige øl. Og vi prøver sådan at skille os ud med ligesom at skabe nogle smagsoplevelser med kan. Og derfor har vi også valgt en ølleverandør med kan, nemlig Royal Unibrew. I dagligdagen er det sindssygt vigtigt, at det er convenient for os ligesom at drifte vores fadsanlæg. Og der har Royal Unibrew udviklet et system, der gør det nemt for os at rense fadet, når det passer os. Vi står på Musikhuset Dexter her i Odense. Vi har meget stor fokus på, at det er noget ordentligt øl, der kommer igennem, og at kvaliteten af øl er høj. Vi havde en meget stor renovering, som blev afsluttet for et år siden, og i forbindelse med den fik vi også mulighed for at få et semi-automatisk renseanlæg installeret, venligst sponsoreret af Royal Unibrew. I og med, at vi anser vores øl hernede som en fødevare, jamen, så er det også sindssygt vigtigt, at vores anlæg bliver renset. Systemet består i, at vi har en boks monteret ude i vores kølerum, og det, når vi skal rense, så sætter vi rensevæske til. Og det kører så igennem de ølhaler, som vi gerne vil have renset. Og efter vi har renset det, så kører vi vand igennem. Og det er så ganske simpelt, at man bare klikker på en knap, og så klarer maskinen det faktisk for os. Og det gør så, at kvaliteten på øllet er helt i top, når det kommer ud i glasset. For os har det været utrolig vigtigt, at systemet har været så simpelt. Om det er rensning af anlægget eller udskiftning til et nyt produkt på en enkelt hane, jamen så har det været vigtigt, at det ikke har krævet, at der kommer en tekniker herover, men at vi kunne klare det selv. Og det synes jeg faktisk, det lykkes fantastisk. At jeg nu fuldstændig selv har kontrollen omkring at få kørt den her rens, jamen så kan jeg starte rensprocessen og alligevel være til stede og få sendt de her e-mails og lavet de her telefonopringninger, som jeg skal, fordi systemet, det står nærmest bare og arbejder selv. Så giver det mig jo også den mulighed, at hvis jeg løber tør for et givet produkt, men jeg har et helt andet type produkt i pipelinen, så kan jeg lige få renset det hele igennem, skylle det hele igennem og sætte det nye produkt på. Jeg mener, at alle de har mulighed for at kunne gøre det her. Det kræver faktisk ikke andet end en fast vandtilslutning og noget strøm, og så får du vist en gang, hvordan det virker. Så tror jeg på, at alle de kan finde ud af det. Det er virkelig nemt.